Jeg var i den situation, at jeg skulle købe ny bolig, og som mange andre, så var jeg usikker på, hvordan jeg skulle låne til den her bolig. Jeg havde været hos banken først, men følte måske ikke, at jeg fik den helt skarpe rådgivning fra banken. Og jeg ville gerne vide noget mere om, hvorfor jeg skulle vælge det ene lån eller det andet. Hos Dybkjær Nielsen der fik jeg først og fremmest hjælp til at forstå et realkreditlån. Hvad er det, det handler om? Hvorfor har jeg et flekslån? Hvorfor har jeg et fastforrentet? Hvad er fordelene og hvad er ulemperne? Så den beslutning, der bliver taget om mit realkreditlån, er ikke bare en anbefaling af Dybkjær Nielsen, men det er egentlig også en anbefaling, som jeg kan forholde mig til. Jeg ved meget mere om realkredit, og jeg ved blandt andet, at der kan spares og tjenes penge ved at omlægge på et rigtigt tidspunkt. Den største værdi for mig ved at have nogen til at vedligeholde min lån, det er, at jeg får tid til at gøre de ting, jeg godt kan lide, at gå på arbejde og være sammen med min familie. Og det får jeg hos Dybkjær Nielsen.